I går så jeg læste op i en børnehave, og der var en, der sagde, mit liv bliver mere værd, når jeg læser jeres bøger. Så spurgte jeg hende, hvorfor det? Og så sagde hun, fordi de ting, der sker i jeres billedbøger, de kunne jo også ske for mig. Det har aldrig været et projekt, der var, at vi skal ud og frelse de andre. Vi skulle dele det, som jeg synes var morsomt, med andre. Det var sådan lidt, der var baggrund for. Og så gik jeg ud, jeg gik jo med et æsel, og nogle poser på ryggen og en klokke. Og hver gang vi stoppede, og der var 10 børn, så sad vi der på en trappe. Og så synes jeg, at børnene var meget optaget af bøgerne, læste dem igen, eller jeg vil gerne se den en gang til. Så tænkte jeg, jamen så må vi jo prøve, om vi kan starte et bibliotek. Ja. Og sådan var det. Mit projekt, hvis du insisterer på, at det eksisterer, så er det at finde en måde, så andre mennesker kan udvikle de sider, altså, som de er bedst til, og som på en eller anden måde kan bidrage til en udvikling af kultur for børn. Og lære sig at klare sig i nogle besværlige samfund, som vi har udviklet i dag. Vi oversætter nogle af de bøger, jeg har fået eller fundet i Danmark på loppemarkedet eller biblioteker. Så klister vi teksterne ind i dem, og så er der et par nye bøger til børnene. De elsker den bog, der hedder Muldvarpen, der fik lort i hovedet. Hvorfor gør de det? Fordi alle skal jo ud og lave lort, og det er jo en basal oplevelse. Vi har også en, der hedder Uglilla Brick, som er faktisk en svensk bog, men den handler om to børn, der leder efter deres bedstefar. Der siges ikke, at han er død, men alle børnene ved bagefter, at det har noget med døden at gøre. Og det tror jeg er en del af livet. Og så synes jeg, at vi når noget, når vi ser på hinanden og snakker om, hvor min bedstefar er henne. Og så siger de andre børn. Børnene kan jo sige, at min bedstefar, han er også død. Men historien fortæller ikke om døden, og børnene snakker ikke om, at bedstefaren er død. Men deres egen bedstefar er død, siger de pludselig. Og så tænker jeg, at det er måske en måde at kommunikere på en mere direkte måde, som tiltrækker mig. Fremtiden for de fattige børn er dårlig. Den er dårlig, fordi vi er i globaliseringen. Og jo mere teknisk apparatur, man skal have for at komme i kontakt med verden, des sværere bliver det for børn, der ikke har adgang til internet og til oplysninger. Og mere og mere er skolebøger jo for de helt små. De er jo lavet sådan, så man kan slå op og finde flere oplysninger om de ting, man nu sidder og læser om. Det kan de jo ikke. Det er ligesom centrifuge. Altså, de bliver slået længere og længere ud. Jeg tror, det er en vigtig del af menneskets udvikling at have adgang til at fantasere og opleve ting, deres indre øje. Flere og flere mennesker i Chile er begyndt at forstå, at man kan ikke bygge et hus fra anden sal op. Man er nødt til at både have kælderen og stuen og første sal med. Og kælderen og stuen og første sal med hensyn til det, vi laver, er netop, at helt små børn kan komme og sidde og savle over plastikbøgerne. Der er ingen nem adgang til bøger, som man har lyst til at læse. Det børn lærer ved at sidde og lytte og sidde i nærheden af en voksen, som sidder og deler nogle oplevelser med dem, det udvikler deres selvværd og deres nysgerrighed og deres interesse for det, som er det centrale i deres udvikling senere hen i livet. Jeg vil fortsætte med det her indtil jeg ikke kan mere. Indtil jeg er for gammel til at rejse rundt og kravle op og ned ad trapper. Men også fordi vi
vil gerne have, at biblioteket skal kunne fortsætte. Det skal jo blive sådan, at det er en del af det chilenske samfund. Det er det, vi vil have. Og vi vil jo have, at så mange mennesker overhovedet muligt kan få adgang til disse bøger. Der er mange ting, der skal ske. Men der sker hele tiden noget sjovt. Så og så møder vi nogle dejlige børn, som hele tiden har nogle gode idéer om, hvad vi også skal lave. Så selvom det er surt en gang imellem at have lus og lopper og se, man bliver vred over at se børn, små børn, som kunne have det godt. Og så tænker man, gid det ikke var sådan, for det er ikke spor svært at lave om på. Men det er det jo alligevel, når man ser det i hele miljøet. Men vi håber.